Kina er igen kildemarked nummer 1 for udgående turisme i verden. Du kan nu opdatere din viden om de nye muligheder og udfordringer og få indsigt og praktiske råd med en række selvadministrerede online træningsprogrammer på 26 sprog, herunder dansk. Ved hjælp af kunstig intelligens er træningerne tilgængelige på 30 forskellige sprog, herunder engelsk, tysk, fransk, spansk, italiensk og arabisk og mange andre. Der er 19 CTT-sessioner, der introducerer forskellige aspekter på niveauet af generel viden, som anført her, fra en generel introduktion til sessioner om markedsføring og produkttilpasning. Der er mere end 40 CTT-sessioner, der introducerer at gå dybere ind i det specifikke emne, inklusive eksempler på bedste praksis og umiddelbart anvendelige råd. Hver CTT-session inkluderer også en selvtest-quiz. Alle CTT-deltagere har gratis adgang til en eksklusiv ugentlig spørgsmål- og svar-session med mig på engelsk til live-interaktion. Hver video koster kun 39 euro, og inklusive en måneds adgang til den ugentlige online spørgsmål- og svar-session live med mig, der svarer på dine spørgsmål. CTT er også tilgængelig som en skræddersyet træning specielt til din virksomhed eller destination. Download venligst din CTT China Tourism Training fra payhip.com. Meaningful Tourism.